af nu. Det er min taletid. Vi vil gerne tage jer en lille smule tilbage i tiden. Vi startede som band for 10 år siden. Ja, tak. Der kendte vi ikke hinanden. Vi var bare til samme fest tilfældigvis og tænkte, vi har alle sammen interesse for musik. Lad os spille noget musik sammen. Men på den kedelige fest, vi var til, der var der ikke rigtig nogen musikinstrumenter. Tænkte vi, indtil vi så alle de tomme ølflasker, som vi havde drukket selvfølgelig, som vi var en lille smule påvirket. Derfor virkede det som en rigtig god idé at begynde at spille på ølflasker. Og den blev ved med at være så god, at vi bare mødtes og gjorde det igen og igen og igen. Men nu står vi her. Men for at give jer et indtryk af, hvordan det lød dengang, for 10 år siden, så vil jeg gerne spille et nummer. Der er kun flasker. Ikke noget backing track, ikke noget som helst. Det er meget dybfølt. Så I skal forberede jer på at trække vejret helt dybt og komme helt ned i de dybe sindelag. Er I klar? Ja. Det er godt. Masser af reverb. Hvor er vores lydmand? Masser af reverb. Mere endnu. Ja, nu nærmer vi os. Ja, okay, men nu skal vi også op i gear igen.